Mit navn det er Peter. Jeg er en af indehaverne af Nem Ejendomsmægler. Vi søger partnere som ejendomsmægler, og så søger vi partnere, som ikke er ejendomsmæglere. Det vi kan tilbyde er en højere fortjeneste, fordi alt kører online. Og så kan vi tilbyde en større frihed, fordi du bestemmer over din egen tid. Hos Nem Ejendomsmægler er der højt til loftet. Lige nu der søger vi partnere til hele landet. Du kan få dit eget distrikt, hvor at, du kan vurdere, få til salg, og så hjælper vi, altså Nem Ejendomsmæglers hovedkontor, med alt det andet. Sidder du som ejendomsmægler i dag, jamen så har du frit slag. Så kan du lave det præcis som du vil. Frihed under ansvar igen. Du kan tjene 3 gange så meget som normen i branchen. Du har fuld frihed til at drive dit eget distrikt. Du behøver ikke at være uddannet ejendomsmægler. Jeg er ikke uddannet ejendomsmægler og har allerede haft stor succes med både salg, vurdering osv. Så hvis du kunne være interesseret i at komme ind for ejendomsmæglerbranchen, men ikke er ejendomsmægler, så er her et koncept, der er specielt lavet til dig, som hjælper dig med alle de ting, du ikke kan eller må inden for den her branche. Vi har styr på håndværket, så du skal bare sælge og få til salg. Kontakt os allerede i dag for at høre mere. Vi glæder os til at høre fra dig.